Kroatien er ikke et land, det er en boomerang, eller mere præcist en enorm dragekæbe, der forsøger at bide sin nabo med hovedstaden Zagreb som øje. Så Kroatien sluger Bosnien. Her er landet opsummeret i 2 sætninger. Kortet lyver ikke. Kroatiens form er helt absurd. Det er et land, der bogstaveligt talt har besluttet at beholde hele stranden for sig selv. Hvis man ser nøje efter, har det næsten spærret hele adgangen til havet for sin bosniske nabo og efterladt ham med en lille korridor på 20 km til at trække vejret. Det største geografiske kup i Europa. Det værste er dog, at han gør det samme med Slovenien mod nord. Seriøst, Kroatien er det mest egoistiske land i Europa. Det breder bogstaveligt talt armene ud for at forhindre andre i at komme forbi. Selvom landet strækker sig over mere end 500 km langs kysten, er det til gengæld fuldstændig snoet. Og for at gøre det endnu mere grotesk, skulle der være en bjergkæde, de Dinariske Alper, der krydser landet for at adskille kysten fra det indre af landet. Og for at gøre det hele endnu værre, var landet fysisk delt i 2 indtil for nylig på grund af denne berømte lille stykke bosniske kyst. Man skulle krydse en grænse for at rejse fra nord til syd i landet, indtil de byggede en kæmpe bro i 2020 for at løse problemet. Fordi hvis hans bosniske nabo har en lille kystlinje, har Kroatien en af de længste i verden. Og det er ikke engang en joke. Man skal ikke dømme nogen på udseendet, og Kroatien er et perfekt eksempel. Landet har et mindre areal end en enkelt fransk region, men det har en kystlinje, der er længere end et land som Argentina og næsten lige så lang som Chiles. 5.830 kilometer lang, og alt dette skyldes delvis dens utrolige antal øer. Over 1200 øer, altså mere end Bahamas eller Maldiverne. Ja, dette land bliver mere og mere overraskende. Det, som også er overraskende, er navnene på nogle af dem. Der er Karakoe eller Kres i nord, som er præcis samme størrelse og kæmper for titlen som landets største ø. Alt dette er blot for at sige, at Kroatien ikke kun begrænser sig til dets fastland. Kroatien har en lille befolkning på kun 3,8 millioner indbyggere, men ligesom Italien har det en massiv diaspora. Det anslås, at der er mere end 4 millioner efterkommere af kroater på verdensplan i Tyskland, USA eller endda i Argentina, hvilket betyder, at der er flere kroater uden for landet end indenfor. Kroatien er i virkeligheden opdelt i 2 verdener, bogstaveligt talt Kystkroatien, Dalmatien og det kontinentale Kroatien, Slavonien. Og det handler ikke kun om landskabet, det er også den økonomiske virkelighed. Det er også vigtigt at forstå, at det er et meget ungt land. Kroatien, som vi kender det i dag som en selvstændig stat, har kun eksisteret siden 1991, efter Jugoslaviens fald og dets erklæring om uafhængighed. Ikke desto mindre har landet udviklet sig hurtigt, endda integreret Schengen-området og for nylig indført euroen. For udover alle disse geografiske særheder er Kroatien en ægte visuel oplevelse. Mellem det krystalklare vand i Adriaterhavet, der bruser mod de middelalderlige mure af hvid sten, det venetianske arv med sine strålende røde tegltage og de smaragdgrønne vandfald i Plitviceparken gemt inde i landet. Det er bogstaveligt talt et postkort i naturlig størrelse. Hvis du allerede har været i Kroatien, så nævn det i kommentarerne og fortæl mig, hvilken by du bedst kunne lide. Og Shaka siger, at jeg skal have flere lande, der har grænser, der ikke giver nogen mening, og benyt lejligheden til at abonnere. Det støtter mig meget, og det tager kun 2 sekunder af din tid.